Vil du med i zoo? Ja, det vil jeg gerne. Hvad siger du? Jeg siger da ikke noget. Der var den igen. Nej, en mærkelig lyd. Ja, kom. Jeg synes, hvad den kommer fra. Tror du, lyden kommer herfra? Nej, de siger vist ikke så meget. Hov, kom lyden ikke derovre fra? Jo, lad os gå og kigge. Ej, se den flotte fugl der. Kan jeg vide, hvad den siger? Ej, jeg tror altså ikke, det var den, der sagde lyden. Nej. Skal vi gå videre? Ja. Tror du, det kan være dem her? Nej, nu skal du ikke være fjollet. Jeg tror, vi skal den vej. Jeg tror, jeg ved, hvad det er. Okay. Nå, døren er låst, men jeg har nu gættet, hvad det er for et dyr. Det har jeg altså også. Har I det?